Daniel Kostad med Larsen. Glæder dig til fredag, hvor fodboldspilleren Christian Eriksen fylder 28. Siden han nu bor i Italien, så giver han nok også en pølse. Ja, det er Kurt fra Emil Larsen. Glæder dig til fredag, hvor Søs Fager spiller i Ringsted Kongresscenter. Det er en intim koncert, så hun giver nok også en pølse. Ja, det er Kurt fra Emil Larsen. På fredag er det valentinsdag. Gør ligesom Johnny. Spar på miljøer. Og i stedet for en blomst, så giv en pølse. Det er Kurt fra Emil Larsen. Hvis din valentinsdag, den gik i vasken, så bare rolig. Lørdag er det single days. Og det er du mulig for at give dig selv en pølse. Det er Kurt fra Emil Larsen. Vinterferien, den er over os. Men vi har ingen sne. Men skide vær med det. Vi har pølser.